Lejre Vandråd består af ca. 30 af de ca. 60 private vandværker, der er i Lejre Kommune. Tirsdag den 17. april afholdt Vandrådet sin ordinære generalforsamling i kantinen i Bramsesvighallen. Efter generalforsamlingen var der temaaften om dels forslag til et fælles regulativ for vandværkerne, dels en beredskabsplan, som vandværkerne kunne anvende i tilfælde af, at der skulle opstå problemer i forbindelse med de enkelte vandværkers drift. Lejre Lokal TV fulgte debatten. Så kaster vi os over det reviderede forslag, vi er kommet med. Som sagt, så er der taget udgangspunkt i FD's normale relativ, og så har vi præciseret nogle steder. Nu har jeg i aften lidt indført til at være en fælles relativ formulering. Den skal så rettes tilbage til, at det er med tanke på, at det er et enkelt vandværksnavn, der står der. Så den bliver rettet tilbage til FVD, normale formulering. Vi har et afsnit 4.4, som vi har valgt at supplere med. Der findes ikke et afsnit 4.4 i normale relativ, det vi har tilføjet. Fordi jeg er der har taget det med, så er det på side 5. Der synes vi i vandrådets bestyrelsen, at det var en god ting at få præciseret, at, og nu læser jeg, står, det påvirker den, der vedligeholder arealet, at sikre, at eventuel hovedstoppane er synlig og let tilgængelig. Det var en afsnit, der hedder forsyningslederen. Vi har selv oplevet i Osted Vandværk, at en entreprenør begyndt med asfaltering af fortorver har asfalteret en stoppane over. Indtil videre så vil jeg indstillet på at skulle frilægge den efterfølgende, men lige den opfattelse, at det står ikke noget andet sted i regulativt præcist, at det må man ikke. Og derfor synes vi, det var rart at få det præciseret, at man selvfølgelig ikke dækker et stophanddæksel til. Jeg skal så også sige, at FD synes ikke, det er en hensigtsmæssig formulering at tage med. Vi er modstander af, at vi afviger fra normale regulativt. Men det står ikke præcis noget andet sted. Så har I nogen oplevelse, eller hvad er holdningen til at ligesom præcisere det, at en stophane skal selvfølgelig ikke dækkes til, og det er den, der vedligeholder arealet, der har pligten til det. Jeg synes personligt ikke, det er rimeligt, at det er vandværket, så kunne vi efterfølgende og begynde at hakke asfalt op, fordi en entreprenør har asfaltet dækselet over. Det er min egen personlige holdning. Hvad synes I om den præcisering, supplering under det afsnit? Den er ganske fornuftig, fordi det andet, det giver senere, når husejeren for eksempel ikke kan finde sin stophane. Ja. Vi har den samme formulering under stikledning, og det er fuldstændig samme formulering. Vi har både hovedstophaner og stiklingsstophaner. Fuldstændig, tror jeg faktisk, både til fra at stå stiklingsstophane, så er det samme formulering. Fordi vi oplever også forbrugere, der synes, stophanddæksel er lidt grimt. Det bedrager man da. Og hvem kan så huske på det her senere? Nu har vi så hos os fået digitaliseret vores ledningsnet, så vi har det GPS-indmålet, men vi har stadigvæk 500 stophaner og stiklingsstophaner, der aldrig har fundet. Fordi nogen har syntes, det ikke var pæne, og så er de blevet dækket under flisebelægning. Og det er jo ikke en kamp at finde dem, fordi at den ejer, der dækker dæksel, bor ikke længere på ejendommen, så der er ikke nogen, der ved noget som helst. Og derfor synes jeg, at det er to gode formuleringer her med, at de må ikke dækkes. Så får man bare fat i kop derinde. Det koster 810 kroner i timen at komme ud og finde ud af, hvor den er henne, ja. Men hvem skal så afholde den udgift? Hvis ikke det er præcist omtalt i relativ, hvem er det, der skal sørge for at holde frilagt? Man kan så komme ud. Det har vi gjort sidste år, ja. For nu har vi jo undermineret hele byen på grund af kloakering. Så der har vi haft Dalby at finde ledninger, stophaner og det hele. Mm-hmm. Og vi har ikke fundet dem alle sammen lige med det. Der er samtidig en, der ryger ja. I skoven. Men hvis nu skal spørge om der er nogen, der synes, at de her to præciseringer, om det er en dårlig idé at ikke have det med. Er der nogen, der er imod, at vi supplerer regulativt med de to formuleringer omkring stophaner? Ja, jeg har jo lige spørgsmål. Ja. Så jeg tænker på, sådan rent juridisk, kan man så pålægge en tredje part af den udgift? Må det være ejeren af arealet, eller hvad man skal sige? Jeg har også rykket i panden over det. Ja, hvad siger du? Jeg har også rykket i panden over, okay. Om ham der vedligeholder, han er bundet af det her regulativ. Men de skal bare lade være med at lægge asfalt på, ikke? Så vi beder dem ikke lægge noget på, kan man sige. Jo, men du kan ikke få ham regning for at pille op igen.
Ja. Du skal så selv betale det, at du har en entreprenør, der går ud og lægger noget asfalt, men skal du så holde den afgift for at få det væk igen, fordi han bare tænker, at det er nemmere bare at lægge ud over det hele. Det er nemmere at gøre det, end at fjerne det og køre udenom. Jeg spørger bare, hvordan man regner det ud. Det kan vi jo dyrke noget mere, så vi er helt sikre på, at der er juridisk hold i det. Som sagt, så er FED, de ser helst, at vi holder os fuldstændig til normalt radioaktiv. Men det er op til vandværkerne og kommunerne. Hvis kommunen kan acceptere den formulering, så kan de se god for det. Men om det selvfølgelig kan blive et problem, hvis man mødes i byretten, det skal jeg så ikke kunne sige. Ja. Man kan sige, FED redegør for, at det er omhandlet almindelig erstatningsret, og det er den, der er skyld i, at det overdækker, det der med skylden ligger, og at gør indsigelse imod, det er i virkeligheden, at vi går ind og beskriver, hvem der har ansvaret, frem for at lade den almindelige erstatningsret afgøre det i hver enkelt tilfælde. Når vi har foreslået det, så er det for at gøre det klarere, netop fordi vi har mange tilfælde, hvor vi kommer ud i situationer, hvor at stophænderne ikke er ført til terræn, eller at de er blevet, så er der lige kommet en højbed eller et eller andet, og lige pludselig ligger den under en halv meter jord, hvad der nu kan være forskellige årsager. Der er ingen tvivl om, hvis den ligger i offentlig vej, så ligger man på gæsteprincippet, og så må man som gæst i vejen afholde de udgifter, der ligger i forbindelse med, for eksempel, at der skal skiftes belægning, eller skal lægges belægning ovenpå. Der er vejen bemyndiget til at sende regningen videre til ledningsejeren. Så vil du så sige, at det er faktisk omkring hovedstophaner eller udenforskel, der kan vi faktisk ikke, der kan vi ikke kræve? Du ligger som gæst i vejen. Mm. Yes. En ting vil jeg sige, det er, at når der kommer en asfaltfirma ud og skal lave det der, sørg for, at der kommer det i den kontrakt, der bliver skrevet, at han skal udføre kloakforhøjelse. De skal være med i det, hele kontrakt, der bliver skrevet under til det. Ja, men man kan jo være ude for en sammenhæng, at der sker noget lapning eller andet, hvor man ikke egentlig er involveret i en proces. Nu har vi selv haft nogle renoveringer af et par vejstrækninger i Osted, og der har vi været til ledningsmøder med bygherrer. Men man kan jo komme ud for nogle tilfælde, hvor det sker, uden at man egentlig er viden om det. Og derfor ikke kan få det indføjet i en kontrakt eller en aftale. Der var Ers. Klaus, du markerede det før. Ja, det er længe siden. Hvis du kan huske. Jeg har prøvet at råbe det op, men ja. Du har det der med den stophane og hvem der har ansvaret. Jeg kan godt se, at man kan komme ud i juridisk tovtrækkeri, hvis det er en tredjepart, der lægger asfalt på. Og så kan du komme med det der regulativ, og så siger han, stop det skråt op, det gælder ikke her. Og hvem skal så betale? Mm-hmm. Hvis det er ude i fortorvet, eller... Ja, der er selvfølgelig forskel på, om det ligger i fortorvet eller inde på en matrikel. Men måske vil det være smart at tage den matrikel, der ligger lige ved. Det kan blive lige så svært, selvfølgelig. Mm-hmm. Ej, jeg er svært ved at se, at man kan bede den, der har matrikel, ud for en hovedstophane, for at tage sådan noget ansvar overhovedet for hovedstophane, der er uden. Jo, men det kan måske også blive svært at pålægge entreprenøren, når man ligger som gæsteprincip. Mm-hmm. Man kan sige, entreprenøren er jo bestilt i lejet kommunen, og det er lejet kommunen, der har vedligeholdelsespligten, så er det egentlig dem, vi vil gå videre til, men i hvert fald at høre, der er nok ikke så nemt indføje, som vi havde. Det er en god idé at have den med. Det er bare et spørgsmål, om den holder vand. Den holder vand, ja. Så, jeg synes, det er fint at have den med. Det kan ikke blive dårligt at stille. Nej. Teoretisk kan godt blive dårligere at stille, fordi du rækker liv. Regulativet beskriver, at det er den, der vedligeholder arealet, der skal betale for det. Og de ikke må betale for det, så er du faktisk også fraskrevet alle andre i at betale for det. Så lige pludselig er der ikke nogen, der må betale for det. Så du kan faktisk godt risikere at blive dårligere at stille. Konkluderer vi, at man er positiv over for intentionen, men vi skal lige sikre os det juridiske grundlag. Er det konklusionen på... Man kan tilslutte sig hensigten. Yes. Hvis man nu ikke ved, hvor den stophane er, først vil jeg spørge, hvem ejer den stophane? Er den vandværket,
eller er det lodsejerne? Det er vandværket. Så er det vandværkets pligt, hvis man skal lave sådan noget, som det siger, at få tegnet alle stophanerne ind, så skal I jo helst vide, hvor de er. Jeg ved, hvor det nederst også er, men det er ikke. Men hvis I vil have medhold i, at sådan en stophane ikke må asfalteres til, altså selvfølgelig må den ikke det, men så skal I vide, hvor det er. Altså, vi har oplevet det hos os, da vi fik renoveret hovedvejen, at vejselsraterne fik tegninger over vores ledningsnet under stophanen, og alligevel så var der tre, der forsvandt undervejs. De blev så frilagt igen, at det gjorde de for egen regning, men det er igen baseret på sådan en oplevelse, vi synes, det var rart, at det kunne stå innovativt, så vi er helt sikre på, hvem der har pligten til at holde den synlig. Men de skal simpelthen have tegninger, hvor de er. Men det havde de jo. Og det var fine, nye, blå dækser, der var tydelige at se, synes vi. Men de forsvandt alligevel noget af dem. Yes. Men jeg konkluderer stadigvæk, at intentionen i det, vi har skrevet, det kan alle tilslutte sig, men vi dyrker lige det juridiske noget mere. Så har vi et... afsnit 4, 4, 5, 6, det samme indhold, det er henvendigvis bare hovedstophaner og stikningsstophaner. Så har vi afsnit 7, 1, hvor vi synes, vi godt vil præcisere i relation til, at når man omlægger ledninger, at så har kommunen skal betale etablering og vedligeholdelse af brandhaner, men også hvis man sløjfer en brandhane, er det også kommunens pligt. Ordet sløjfing indgår ikke normalt i relativ. Så det er igen en præcisering, for man ikke kommer til at diskutere. Hvis brandvæsenet eller beredet dig, kunne ønske at slås en brandhane, at man kan sende regningen til vandværket. Og den har FD ikke kommenteret på, lige nøjagtigt den. Så det må de så være enige i, at det ligger også i det med at vedligeholde, at de skal betale for sløjfen. Men det er igen en præcisering, så vi er helt sikre på, at nu kommunen ikke kommer og siger, at der er kun etablering og vedligeholde, så der er ikke sløjfen, det skal I betale for. Og da kommunen ikke betaler, noget løbende overhovedet for at have brandhaner på, så er det der derfor, at de skal afholde udgifter i forbindelse med tilslutning af brandhaner. Altså, vi havde en brandhane, der ikke var tæt. Ja. Og den blev de enige med sig selv om, at den ville de sløje. Og vi har aldrig betalt en brune. Det kom de selv og ordnede det hele. Yes. Men det igen, det får vi sikre på, at det står direkte, så det ikke bare er kommunens gode vilje, der er også altid ikke, men at vi har et relativt forskel. Som sagt, FD har ikke kommenteret nøjagtigt på den præcisering, så den har de ikke modsat sig. Så de er jo så enige i, at det ligger i ordet vedligeholdelse, så vi synes bare, at vi godt vil have det præciseret. Fordi at leje- og brandvæsen, som jo har den praktiske vedligeholdelse af brandhanerne og leje- og kommunen, de vil jo gerne over tid nedlægge nogle brandhaner. De har fundet, at de er alt for mange, så de har ikke brug for dem. Så de har udnævnt, at de kalder primære eller master brandhaner, som skal forblive her, og alle andre skal over tid nedlægges. Så på den tidspunkt, så skal de jo nedlægges, og hvem skal afholde udgiften? Der synes jeg, det er en god ting, det er præciseret i regulativet. Hvorfor er det en vandvogn til? Per Bøje fra brandvæsen siger jo, at til en almindelig parcel, hvis brand, der har de vand nok med selv. Det skal være en stor brand, hvis de skal ud og hente. Og derfor har de ikke brug for alle de her brandhaner, der står og maler en 200 meters mellemrum i alle vilde kvarterer. Så har vi også i slutningen af afsnit 7.1 lige lavet en skråstreg udskiftning, normalt relativt til bare for omlægning af en forsyningsledning. Igen kan vi diskutere, hvad er en omlægning, hvis man lægger en ny ved siden af, er det så en omlægning, eller en omlægning, det er, hvis man lægger den et andet sted i den anden side af vejen for eksempel. Derfor en præcisering, at også når man udskifter den eksterne hovedledning, de udgifter, der er ved at skulle brandhane til igen, er underlagt vedligeholdelse, og dermed skal lejer kommunen betale for den del. Så igen en præcisering, for at være helt sikker på, at der ikke er nogen misforståelse der. Så har vi afsnit 7.2 i relation til brug af vand til... til brandslukken. Der lægger normalt relativt op til, at vandværkerne kan sende en regning. Vi har i besøgelsen synes, at vi vil sende en regning. FD anbefaler, at vi bruger kan-formuleringen, således at det står vandværkerne frit for, om de vil sende en regning til leje kommune eller leje brandvæsen, hvis de bruger vand til brandslukken.
Det var da sådan en, jeg personligt ikke har noget imod, der står kan i stedet for, fordi så er det jo op til de enkelte vandværker. Det er jo det, FD anbefaler, at der står kan frem for, at vi skal gøre det. Man kan sige, hvis I tager 2 kubikmeter vand, gider man så på side på at sende fakturer til, til brandvæsen. Det kan jo også være en betragtning, at, at det er mere administrativt tungt, end det er indtægtsgivende. Så jeg kan sagtens selv tilslutte med FD's kommentar til, at der står kan i stedet for skal. Jeg har ikke diskuteret det med bestyrelsen. Det var en tilbagemelding, vi fik for, 2 dage siden og sendte rundt til bestyrelsen. Ja, nu går skal jo på, at det er det, der bruger det, der komme med oplysninger. Ja. Vi skal stadig komme med oplysninger, men at det står vandværket frit, om de vil sende en regning. Ja, men derfor, det skal, det står der ikke. Det er i forbindelse med, at den, der bruger det, skal komme med oplysninger. De skal rapportere det, ja. Men vandværket bestemmer selv, om de vil sende en faktura. Ja, yes. Det er så den nuancering. Så derfor så skal det blive med at stå skal. Ja. Yes. Vi får det præciseret. Nu står der her, at det her det er faktureringsoplysning. Der står ikke, at vi vil sende en regning, så den her, at de skal sende oplysning til vandværkerne, og vandværket så kan så frit vælge, om de vil sende fakturer. Det er den nuancering, vi tænker, vi tydeligt gør. Det er sikkert protester. Så har vi en afsnit 8 i det, hvor vi synes, der er brug for at tydeliggøre, at vandinstallationen skal kunne tåle udskiften af afregningsmåler. Det synes vi ikke er tydeliggjort i relativt. FD de fraråder, vi bruger den formulering. Og henholdes det, at de mener, at vi skal bruge normalt relativt. Bjørn, nu kunne du den anden uge lade deres bevæggrund for, at de ikke ville have den anden. De begrunder med, at der står anført, at alle institutioner er ejerens ansvar, og derfor kan jeres ændring af formuleringen være overflødig, og den kan eventuelt give anledning til diskussion af, hvornår institutionen kan tåle en udskiftning. Hvis formuleringen undlades, skal man ikke argumentere for, hvornår en institution kan tåle målerne udskiftes, men alene henvise til, at det er ejerens ansvar at holde den i forskriftsmæssig stand. Så ejeren har altså en pligt til at holde den i forskriftsmæssig stand, og hvad er så det? Ja, vi synes, det var relevant at præcisere det, men vi har ikke diskuteret den efterfølgende, fordi vi har først fået melding fra FD for på dage siden, der svarer på den. Det her med at holde en vandinstallation i forskriftsmæssig stand, er ikke for os, er det tydeligt nok? Betyder det samtidig, at den skal kunne tåle et målerskift? Har I den opfattelse af forskriftsmæssig stand, at det underforstået også betyder det? Eller synes I, der er brug for en præcisering? Så bliver det stille. Jamen altså, man kunne have frygtet, at så skal der ligge en forskrift på, hvordan den skal vedligeholdes. Altså, vi synes umiddelbart, at da vi lavede den formulering, ikke, at der er lidt elastik i, hvad er forskriftsmæssigt dag? Hvad betyder det praktisk? Ja. Det er derfor, vi tænkte en præcisering, som man ikke er i tvivl om, ifølge sin målerskift. Det er jo bare eneste tidspunkt, hvor vandværker inden for grib sig på forbrugers installation, det er når vi skifter målerne. Ellers rører vi aldrig forbrugerens installation. Har det været et problem? Jeg har ikke osted vandværk oplevet det. Jeg ved ikke, om der er andre, der har oplevet det. Det er rigtigt i forbindelse med, at vi har udskiftet 360 målere på lejeforsyning i år. Der har været 6, hvor at, der har installationerne ikke kunne tåle udskiftningen. Så det er jo altid en tvist. Er det så fordi, at det er en klodset håndværker, eller er det rørene, der var for dårlige? Det er jo svært at sige. Men konkret har der været 6, hvor at, der har været noget følgearbejde som følge af, at det var utæt, eller at ja, installationen var utæt som hele. Og der har ejeren ikke ønsket at betale for udbedringen. Kan man så ikke vende den op og så sige, at vandværket ikke er erstatningsansvarlig ved skade på under udskiftning. Ja. Så er det væk. Så er det ikke noget med, hvordan... Så har jeg mig ud over den diskussion. Man kan sige, at ordet skade kunne måske være farligt, fordi det bliver indtryk af så, et eller andet forhold til mig. Jeg kan godt følge din tanke. Ja, så find et andet. Ja. Ja.
Men nu kan jeg sige, at Leif Syn konkret har haft jo eksempler her, hvor forbrugerne ikke mente, at det var deres udgift at sørge for, at institutionen kunne tåle det. Så der har været konkret problemstilling, kan man sige. Jeg synes, det var en udmærket formulering, at komme det op fra. Ja, vi vender den lige op, ikke? Ja. Vi finder en formulering og ser, hvad vi kan få kommentarer fra FD på den. Og ja. Det er også der kun kommentarer, de kommer med. Vi har jo lov til, hvis kommunen er enige med os, eller kan acceptere vores formuleringer, og han er enige. Selvfølgelig skal vi være sikre på, at det ikke giver bagslag i den situation. Ja, selvfølgelig. Yes. Så har vi afsnit 13.1. Og tiden løber, så jeg lige, så jamen det var i 13.1, der står der, det er det her med brandslukning, at forældre leverede vand betalt stressbidrag, det er på side 12, afsnit 13.1. Forældre leverede vand betalt stressbidrag, det gælder også for vand til brandslukning. Det er der, jeg havde den her med gælder også, omtalt tidligere med brandhanerne med vedligeholdelse. Og det er der, de FD foreslår, at bare skriver, at man kan kræve betaling for for vand til brændslup. Så jeg har ikke selv noget problem i, at der står kan, så vandværkerne selv afgør det, så vi ikke har bestemt på vandværkernes vegne der. Så hvis ikke nogen protesterer imod det, så ændrer vi formuleringen til, at vandværket kan, men brandvæsen skal altid oplyse, at de bruger vand. Men vandværket afgør selv, om de sender fakturer. Så har de i hvert fald bevæget grund for at kunne gøre det. Så havde vi en afsnit 16. Det var så i relation til, at, at normalt regulativet er jo lavet ud fra, at det enkelte vandværk har sit eget vandværk, og jeg har så taget forskud på at ændre formuleringen, så det var møntet mod et fælles regulativ. Det bliver så rettet tilbage igen til FD's standardtekst, der tager udgangspunkt i, at det er det enkelte vandværk, der har sit eget regulativ. Så afsnit 1.1 og 16 går tilbage til normalen her. Det var de præciseringer, som vi synes, der var relevant at have med. Så ordet er frit, hvis der er nogle yderligere kommentarer til det. Ellers vil vi ilde videre på programmet, som vi allerede lille smule bagefter. Jeg har lige en slide med omkring det her. Det var med udgangspunkt i, at det var et fælles regulativ. Man kan sige, det her med, at vi får lavet et revideret udkast, som vi sender rundt til vandværkerne. Nu har jeg så foreslået her, at frem til 1. juli skulle have kommentarer for, at vi kunne få dem indarbejdet, og så ligesom få præsenteret det endelige relativ for vandværkerne. Og så hvis der kom væsentlige ændringsforslag indsigelse, så skulle det fremlægges, men uanset hvad. Hvis der bliver ret i det, så tænker jeg, så skal det fremlægges til vandværkerne, så de kan kommentere på det. Og så den tredje pind her, så er ikke relevant, så det gælder kun i fælles kollektiv, at det ikke skal godkendes til betydelse i generalforsamlingen. Så den forsvinder så. Og ankefristen gør sig også, fordi det er det enkelte vandværk selv, der skal fremsendes til kommunen for godkendelse. Men tænker, at med de ændringer, der vi har snakket om nu, dem får vi indføjet, så får vi sendt ud til jer igen. Og så er der små 2 måneder til, at I kan komme med kommentarer. Og så får vi dem indarbejdet, og hvis der er kommentarer, så får vi sendt ud igen. Så vi i løbet af efteråret er enige om, det er det her, vi synes, der er skabelonen. Og så kan det enkelte vandværker så tage dem til sig og få dem fremsendt til kommunen til godkendelse. Det er min forestilling omkring det videre forløb. Nogen, der har kommentarer til det? Det er der ikke. Så går vi over til næste punkt, der hedder et udkast til en fælles beredskabsplan. Som er blevet revideret yderligere siden den version, I så for 3 måneder siden. Det var den der i december måned, 4 måneder siden, er vi tilbage til, da vi var samlet på Osted Kro. Det, der er ændret i forhold til, at I set tidligere, det er, at vi har stadigvæk, vi skal tage de overskrifter, der er i beredskabsplanen. Vi har en generel ansvarsdeling og handling omkring beredskabsplanen. Så er der et antal beredskabssituationer. Der
10 helt nøjagtigt hændelser, der vi har beskrevet, der kan ske i ledningsnettet eller på vandværket. Så har vi hendes 11, der hedder klordesinficering, men det er jo, hvis man vil klordesinficere, og ikke, det er ikke en hændelse, der sker ud i ledningsnettet eller på vandværket. Men vi har 10 hændelser, eller beredskabssituationer, som er beskrevet. Helt fra den lette udgave, hvor en forbruger klager over, hvad det smager og dufter underligt. Og hvad gør man så, hvis man nu ikke har en analyse, der siger, at der er et problem? Så det har vi lavet en beskrivelse af, hvordan skal man håndtere det. Så har man også, hvis man har en vandanalyse, hvordan ikke kritisk overskridelse. Hvad gør man der? En tredje hændelse, hvis man har en kritisk overskridelse af analyseparameter. Hvad gør man så? Akut forurening i en kildeplads. Hvordan håndterer man det? Lækage på ledningsnettet, det er man nok vant til at håndtere, men den er nævnt alligevel, for det er trods alt noget, der kan påvirke forsyningssikkerheden. Den tror jeg nok, at jeg er ved at være krusineret i at håndtere. Strømudfald, og der er både beskrevet, hvis det er en kortvarig og en længerevarende, der er den nuanceforskel i det. Hvis der her er værket indbrud, hvad gør man så? Brand og eksplosion, hvad gør man? Trusler om sabotage, lyder voldsomt, hvad gør man så? Eller en større driftsforstyrrelse. Hvor vi jo lægger op til, at vandværket skal forholde sig til fire forskellige scenarier, der går på, hvad sker der, hvis man kun har en boring, og den falder sammen, eller hvad der nu sker, som ikke gik min vand. Det er nok ikke lige en, man får op at køre nødvendigvis de dagen efter, så hvad gør man på den korte og den lange bane, hvis man ikke kan indvinde? Hvis man har en iltningsproces, hvor man kun har et iltningstårn, et trykfilter, hvad det måtte være, et iltningstårn, hvad gør man så? Hvis der sker noget om det. Hvis man kun har et filter, uanset om det er åbent eller lukket, hvad gør man så? Hvis man kun har en rensbeholder, hvis man kun har en rensningspumpe, altså hvis man har de her, som man populært kalder single point of failure, hvis man har nogle steder, hvor man kun har én enhed, og hele udpumpningen stopper på grund af, at man har noget, der sker der, hvad gør man så? Så det skal beskrives i beredskabsplanen. Hvad gør man både på den lange eller på den korte bane? Der kan være en workaround på det. Hvis man har et eller andet, der gør, at man kan vinde vand, så har nogle vandværker og en nødforbindelse til et nabovandværk, så er man sikker på den korte bane. Det er måske ikke den langsigtede løsning, bare lade den være åben. Det kan det vandværk, der er åben for, at man skal være glad for, hvis ikke man afregner det vand, man taber. Men i de her fem forskellige scenarier lægger jeg op til, at man skal forholde sig til, hvad gør man på den korte bane og på den lange bane, så man ved, hvad man nu gør, hvis det her det sker. Fordi en eller anden dag, så vil der være et eller andet, der sker. Boringer holder i hvert fald ikke evigt. Det er ligesom sikkerhed. Pumper holder ikke evigt. Altså, på et eller andet tidspunkt, så vil der ske noget. Man kan gøre meget ved at have forebyggende vedligeholdelse, man kan også komme ud i, at det kan man ikke få forebygget. Så det skal så beskrives, og det er så i bilag 7, men man så beskriver de her hændelser, eller hvad det er, man som enkelt vandværk har tænkt sig at gøre. Men det er ligesom de 10 beredskabssituationer, som er beskrevet, og det forløb, der er omkring de enkelte forløb, det her sidde i forskellige timer sammen med Vini Hansen fra Lager Kommune og læse de detaljer og veje for og imod og give det mening osv. Det her udkast, som vi havde. Så der er sket nogle revideringer der, hvor vi synes, det er blevet mere skarpt, og der er fjernet noget fyld og noget skrevet i et andet felt, så det kan ligesom gøre mere mening. Så vi synes selv, at vi er endt ud i noget rigtig godt. Men ting kan altid forbedres. Så har vi også, og det er lige en ting, som ikke er der lagt sidste hånd på endnu, et antal mulige beredskabsydelser. Hvis man som vandværk ønsker at kunne tilkøbe noget i den given situation, det kan være, hvis strømmen går af længerevarende karakterer, vil man ud og lege en generator, for at man kan køre videre. Ønsker man at sikre sig i en sammenhæng, så man kan få en tankevogn, hvis man gerne vil stille noget vand til rådighed, hvis man har en forurenet situation. Så er nogle beredskabsydelser, der kan understøtte vandværkets leverance. Vil være omtalt i afsnit 3, dem som vi selv tænker på, dem vi får tilbud om. Jeg har fået et udkast, en folder for et af de kommuner, som Lejre Kommunes beredskab samarbejder med, hvor de vil prøve at lave et katalog med nogle ydelser, hvor man både kan, jeg tror ikke der er tanke, der er 1000 liters tanke og drikkedunke, som man kan abonnere på, så det koster et par 1000 kroner og kommer med et abonnement. Og en eller anden udgift per forbrug om året. Og så hvis man skal trække på drikkedunke eller en 1000 liters tanke, så betaler man også noget på stykke. Men der var faktisk et beredskab, der har tænkt sig at tilbyde nogle ydelser. Så de indfører 3 timer, at de måtte ringe, så de stod ved vandværket og levere.